Næst var Þórkell rauður. Ég las hana að áliðna sumri þegar kvöldin voru orðin skuggsí og ég var gagntekinn af henni. Það var ekki fyrir löngu seinna sem ég vissi að bindin voru tvö og ég hafði bara lesið það fyrra. Ég hef enn ekki lesið það mann. Det regnede meget den sommer. Mange dage sad jeg indendørs og læste. Jeg læste masser af bøger. De fleste fik jeg i læseforeningen i Fiskerflækken, som havde åbent en gang om ugen sommeren igen. En af de bøger, der greb mig mest, var Den Røde Tåge. Den læste hen på sommeren, da aftenerne var blevet mørke, og jeg var fuldstændig bjergtaget af den. Det var først lang tid senere, at jeg fandt ud af, at den var i to bind, og jeg kun havde læst det første. Jeg har stadig ikke læst fortællelsen. Far kørte tit i bilen over sandfladen i bunden af fjorden om aftenen, og jeg gad sjældent tage med ham, for jeg havde ikke spor fornøjelse af at gå på sanden. Det var så svampet, og jeg blev træt, og far gik altid langt foran mig. Jeg blev hjemme og læste i Den Røde Tåge eller andre bøger.